De sidste 16 år så har vi udviklet et system for patienter med store blodpropper i hjertet, hvor vi meget nøjagtigt ud for deres forandring af hjertekardiogram, der kan vi stille en diagnose, og så kører vi direkte til et hjertecenter, og så tilbyder dem en akut behandling af deres kranspulsårer. Men vi har haft det problem, at patienter med små blodpropper, som vi kalder det, der kan man ikke stille diagnosen på baggrund af et hjertekardiogram, så vi har haft svært ved at stille diagnosen ud af ambulancen. Ja, jeg har sendt et EKG på Claus Pedersen. Hej Kim. Jeg har fået et EKG. Der er lidt forandringer i EKG'et, men ikke noget. Jeg er sikkert laver en blodprøve på patienten også. Du vil gerne have, at vi tager en blodprøve? Så løsner jeg lige stasen her, så er du fri for at have den der stramme. Nu har jeg fået blodprøven her, ikke også? Nu skal du se. Så sprøjter jeg dit blod hernede i. Så tager den cirka 12 minutter. Den er færdig nu. Jeg kan se, at den er positiv. Så det jeg lige gør, det er, at jeg ringer lige ind til kardiologen igen. Hej, det er Kim fra 3258. Hej Kim. Ved du hvad, jeg er på vej ind med Claus ind til dig. Vi snakkede sammen tidligere. Ja. Hans troponin T, den er kommet ud, og den er positiv. Blodprøven er positiv. Det er fint. Så må patienten gerne komme her til sygehuset. Med den nye undersøgelsesmetode har vi muligheden for at stille diagnosen meget tidligere, i de fleste tilfælde allerede ude i ambulancen. Det giver os muligheden for at transportere patienterne direkte til Aarhus Universitetshospital.